Så får vi Isabella og Freja med på egen film. Husk at være søde og flinke til at like alle mine film ude på min YouTube med mine to søde kaniner, Isabella og Freja, helt op på 9.000 like, og jeg bliver glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til at like alle mine film ude på min YouTube med mine to søde kaniner, Isabella og Freja. Så nu ved I også det. Og det er bare, så I ved det. Og Freja, hun graver igen. Freja elsker at grave, bare så I ved det. Så nu ved I også det. Måske leder hun efter korn, som ligger i hammen. Det er jo aldrig til at vide, men det tror jeg, at hun gør. Så nu ved I også det. Og vi får lige Isabella og Freja med igen på egen film.